Nu er maskinlønning åbenbart blevet moderne. Skulle det være noget særligt? TensorFlow i Python. Python. Se mig. Jeg er Python. Jeg bruger dynamiske typer. Dynamiske typer. Ja. Kan man måske kodekerne i Python? Kodekerne i Python? Nej, det kan man da ikke. Det er da absurd. Lortesprog. Næh, dengang jeg var rus i det forrige årtusinde, der var alting smukt. Ja, eksamenerne var svære. Ja, og øllerne koldere. Ja. Og vi var smukkere. Ja. Så vidt jeg husker, var det nogenlunde sådan her. Objektivt noget juks. Og typerne i F-sharp gør det svært at få noget gjort. Giv mig heller Union Trucks og Void Pointers. Vi skal kode i scene, hvor alting kan ske. Lad os se, hvor beskidt det kan blive. Fordi der ikke var noget af free. Jeg kører gode imod alt forventning, og det er lidt langsomt. Skal der en lines nu, eller skal der en makro til? Optimerer. Nej, vi præprocesserer. Se, hvor beskidt det kan blive. Han definerer max indtil fire, for så kan den bruges som bil. Vi skal ude i scene, hvor alting kan ske. Lad os se, hvor beskidt det kan blive. Vi refererer en void point og mere, for at se, hvad der ligger. Lad os se,
hvor beskidt det kan blive. Og dunker pejler, når nu er det fejler med et indlejn af sæbleri. Jeg har lige læst, at maskinnytning åbenbart er blevet moderne. Skulle det være noget særligt? TensorFlow i Python. Bæææææ!